Kig ind i midten. Udvendig hånd på. Ja, rigtigt. Det går sgu da bedre med dig end med mig. Bliv ude på hovslaget, Karsten. Bliv ude på hovslaget, ikke? Hold galoppen. Og en volte omkring mig. Prøv at ride lidt stærk en volte, og så en lille volte, hvor du tager op, ligesom til et pattern. Rid lidt frem. Kom. Kom, ned og sidde. Ja. Ja. Og så laver du hold galoppen, og så laver du en lille volte hernede. En lille langsom volte. Ja, og fortsæt. Den er sgu bare så fin. Sådan, skat. Prøv at skifte galoppen og ride over på den anden volte. Ja, udvendig ben tilbage. Bliv tilbage med overkroppen. Og bed om et skift nu. Bed om et skift, Karsten. Og du skal ikke bare ride stærkere, vel? Du skal lave et changement. Ja. Ja, så bare spring an igen. Han gør kun, hvad han får besked på. Igen. Nu gik den sgu i stå. Jeg tror,